Hash udvindes af hamplanten cannabis. Planten indeholder ca. 400 forskellige stoffer, heraf 80 såkaldte cannabinoider. Det er de psykoaktive stoffer i cannabisplanten. Det bedst kendte cannabinoid er tetrahydrocannabinol, eller THC, som menes at være det stof, der fremkalder hashens virkninger. Tre almindelige former for cannabis er marijuana, hash og skunk. Marijuana er et tørt strimlet, grønligt brun mix af blomster, stængler, frø og blade fra hamplanten. Hash er harpiks fra topblade af blomster, der tørres og presses til mørkebrune kager eller flader. Marijuana indeholder normalt mellem 2 og 5% THC, mens hash er stærkere. Ved at udvælge planter og dyrke dem på en speciel måde, kan man fremstille skunk, der kan indeholde helt op til 25% THC. Cannabisprodukter bliver som regel røget, men kan også spises eller drikkes. Virkningen er hurtigst, hvis stoffet ryges. Hash er blevet anvendt i over 5.000 år som medicin eller i forbindelse med religion. I Europa blev det udbredt fra midten af 1800-tallet, men først i 60'erne blev det for alvor populært som rusmiddel. Det aktive indholdsstof THC fremkalder en rus, når man indtager hash. THC er et kulbrinte, og derfor opløser det sig i kroppens fedtvæv og leveren, hvoraf det udskilles til kroppen. Det binder sig især til fedtvævet i hjerte, lunger, mild, testikler og moderkage. Hash virker sløvende, og nogle gange ændrer hash sanserne, så man hører og føler ting, man normalt ikke gør. I store doser kan hash også fremkalde hallucinationer, men man ved dog godt, at det er på grund af rus, man oplever det. Hash er ikke direkte gift på kroppen, og der er aldrig observeret dødsfald direkte følge af brug af hash, men ligesom ved tobaksrygning kan længere tids brug medføre problemer i hals, lunger og luftveje samt øget risiko for kræft. Rusen varer 2 til 4 timer efter indtagelse. Efter rusen er væk, kan det spores i kroppen 1-3 uger efter. De fysiske virkninger ved indtagelsen af hash er, at man bliver sløv og træt og sover derfor mere og tungere. Man får øget puls, røde øjne, kommer til at se bleg ud og meget usund. Man bliver tørstig og får derfor lyst til sukker. Psykiske virkninger ved indtagelsen er, at man bliver glad, man får meget mere selvtillid. Man bliver også uengageret og mister interessen for at være steder, hvor der stilles krav, f.eks. i skolen og derhjemme. Man kan blive aggressiv og irritabel, man bliver fjern fra nære relationer og bliver simpelthen indadvendt. Længerevarende regelmæssig brug af hash kan give problemer med hukommelse og indlæring. Hvis man ryger hash inden man fylder 20, husker man dårligere og intelligenskvotienten falder markant. Når man ryger hash, tænder man for en række nervebaner i hjernen, blandt andet neuroner, der producerer stoffet dopamin. Et højt niveau af dopamin giver følelsen af velvære og glæde. Det husker hjernen. Derfor opsøger og gentager man aktiviteten ubevidst. Hash er et af de mindre vanedannende stoffer, men alle reagerer forskelligt på stoffet, så nogen får en meget ubehagelig oplevelse. Nogle bliver trætte og umotiverede, mens andre ikke oplever det samme. Men man kan sige, at jo hyppigere man ryger, jo større risiko for, at man oplever negative effekter af THC oplæres i kroppen. Ryger man hash, kan man godt blive afvænnet. Man kan melde sig ind på nogle kurser, man kan blive tvangsindlagt, og man kan tage på afvænningshjem. Cannabis bremser immunsystemet ved at aktivere receptorer på immuncellerne, som derved mobiliserer en speciel type immunceller, som kaldes MDSC. Det er bevist, at en mus efter indtagning af THC mister modstandskraften mod en række vira. Man diskuterer stadig om længerevarende rygning af hash kan fremkalde psykose, men i sammenhæng med epilepsi.